Vi er tilbage igen her på kanalen med endnu en video her. Og i dag bliver det altså en lidt speciel en af slagsen, og det er fordi, at vi laver en tierlist. Woo! Vi gør lidt tierlist video. Ja, som I kan høre der, så har vi også JK med i dag. Vi kan simpelthen også collab på min kanal. Let's go! Han udnytter mig. Altså ja. Det er faktisk true. Men ja, som vi kan se på skærmen her, så skal vi altså bare have lavet en tierlist. Som I kan se her, så har vi altså... Well, der er én angriber fra hvert hold, og det er altså den, det er ikke mig, der har valgt de her 20 spillere her, så sådan en som Aubameyang, Rashford og så videre for eksempel ikke med. Det er dem, man for nogen måske vil betegne som main angriberen for holdene. Man kan være måske lidt uenig om, hvem der faktisk er main angriber for holdene. Det er, hvad det er. Men i hvert fald én spiller per hold, også bare fordi ellers ville det her blive en 40 minutter lang video, hvis vi skulle sidde og rate sådan samtlige Premier League angribere. Men ja, uden at spille mere tid, så tænker jeg bare, at vi hopper straight ind i det, og vi tager det egentlig bare fra en ende af her. Vi kan se, at vi har de fem kategorier. Først og fremmest den øverste, verdensklasse, ingen tvivl om det. Best in the league, og måske endda i hele verden. En af de bedre, en af dem, hvor det er også for hårdt at lægge den her ned i standard, men det er også for voldsomt at lægge den her ved verdensklasse. Så har vi netop standard, som er sådan lidt, ja, fair nok, ikke dårlig, ikke god, giver sig selv. Skralde, hvor man måske sådan lidt, pøs ikke at være helt hernede i den nederste. Men alligevel sådan, man kan ikke ligge ham her. Det vil simpelthen være for hårdt. De trash. Ja, basically. Det er også det, ordet betyder. Så nice for lige at oversætte. Mr. International, let's go. Og sidst, men ikke mindst, så har vi altså min favorit, som er selv Kepa vil holde rent bord mod ham. Og det er nok den værste sådan, ting, du kan sige, at man angriber. Fordi det kræver egentlig bare en skyder til bolden. Men han er så trash, at det kan han ikke engang gøre. Så ja, vi har den allerførste her. Sergio Kun Aguero. Og jeg ved, du tiller lidt, når man siger Kun. Det var derfor, jeg sagde det. Ja, det er fair. Get fucked. Aguero! Nå, han er god. Han er meget god. Jeg tror ikke, jeg har nogen tvivl om. Ja, er han kun god? Er han egentlig bedre? Ja. Problemet med ham, det er, han skader. Ja, det er true, det er true. Men jeg synes, det vil være kriminelt at lægge ham andre steder end verdensklasse. Okay, godt. Der er vi i hvert fald enige der også, fordi den mand er simpelthen nok, efter min mening, nok den største City-spiller of all time. Okay, det er et stort statement, men han er da i hvert fald deroppe af. Altså, man kan sige, altså, han har nok givet os en af de mest legendariske Premier League moments, som er det, du også sagde i starten der. Aguero! Lige aller sidste minut. Altså, selv jeg, som ikke City-fan, sad ved gås ud over og gør stadig den dag i dag. Same. Det er sindssygt. Godt, der er vi ikke i tvivl. Lad os smække ham herop. Så er der måske en anden spiller, vi godt måske kan... Jeg ved ikke, om vi kan blive enige med det, men i hvert fald en spiller, jeg synes personligt, der er svær at placere. Det er altså Michail Antonio. Han er irriterende, Antonio. Ja. Han er typen, der kan have sådan 20 dårlige, og så 10 sindssyge kampe. Altså. Præcis. Det er nemlig også der, hvor jeg ligger med ham. Det er sådan lidt... Altså, han kan være en fantastisk spiller, faktisk specielt i slutningen af sidste sæson. Og i sådan en sæson har han egentlig gjort det fint. Saksespark mod City for nylig. Men så er han nemlig også bare sådan frustrerende, hvor du tænker, hvad fanden laver han på Premier League-hold? Han er også typen, der kan være svær at vurdere for den spiller for et hold, der måske ikke skaber så mange chancer. Som for eksempel Aguero og City. Så altså, jeg tror måske, det er sådan en liste, der nok skal rokeres rundt på lige nu, eller med tiden, fordi jeg ikke har et overblik. Ja. Fordi man tænker nærmest, at han skulle være en af de bedre, men jeg tror bare, der kommer spillere i en af de bedre, som jeg synes er bedre end Antonio, så derfor vil jeg starte i standard. Ja, og så kan det være, at han bare sætter en høj standard, fordi Premier League angriber generelt er forholdsvis gode. Det er rigtigt. Ja, der kan jo også være stor forskel på netop, altså vi kan have en spiller som Antonio her i standard, og så kan der være en anden spiller i standard, hvor man alligevel godt kan sige, okay, Antonio er bedre end ham. Så den er svært at placere, men jeg er enig, som udgangspunkt ligger vi ham i standard. Når vi har den her liste, så er det så også ret tydeligt, at standard er en god ting at ligge i. Ja, der er slet ikke noget negativt i at ligge der overhovedet. Altså overhovedet. Det er helt fint, helt fint. Så har vi Ayew fra Palace. Ja. Og så kan du huske hans mål fra sidste sæson? Sidste sæson. Overtiden. En eller anden kamp, hvor han sådan... Jeg tror både han lagde kroketter, og så rulletter han, og så tipper han keeperen. Det var sindssygt. Vanvittigt mål. Også fordi det kom bare sådan ud af ingenting. Fuldstændig. Han er ikke en spiller, der scorer særlig meget, faktisk. Og jeg tænker også lige nu, hvad fanden har Palace ellers angriber? De har Benteke og Batshuayi. Altså, de bruger jo Sahar som angriber. Wilfred Sahar selvfølgelig, ja, okay. Altså, de har jo fået Sahar meget ind i midten. Det er faktisk rigtigt. Men jo, altså, den her liste er den nok lavet før, så har han er blevet der også. Jeg ved ikke, om man kalder ham en angriber. Det kan godt være, det stadig er. Ayew. Men
han kommer ikke... Jeg synes, det er hårdt, at der er en kategori, der nærmest hedder skrald. For jeg ved ikke, om der er nogen af dem her, der decideret er skrald, for at være helt ærlig. Og der er jo en kategori under skrald. Ja, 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 det er rigtigt nok. Det er men rigtig hvis nok. Der er en kategori, der hedder skrald, så synes jeg, at Jordan og Johan skal ligge der, ud for hvad vi kommer til at have i standard. Ja, enig. Jeg vil også lægge ham der. Og jeg vil også sige, at skrald er, ja, det er sådan lidt, lidt måske et hårdt ord. Det andet er vel ikke, det er måske bare sådan under standard, eller hvad man skal sige. Altså, han er lidt, lidt sådan, ja, lidt dårlig. Ja, ja, ja. Skrald er et lidt hårdt ord, men jeg synes bare, det lyder sjovt. Det er true. Ja. Så det er det. Så skal vi videre til en spiller, der er lige nu brandvarm. Altså, den mand her, han er on fire. Jeg sagde lige den samme ting to gange, bare på dansk og engelsk. Men ja, Patrick Bamford fra Leeds United. Tak, man. Ja. Jeg tænker, det er bedst, du snakker, fordi du ved nok mere om ham. Fordi han trods alt har været i Chelsea. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Altså, han... Han spiller, vi har også snakket meget om ham på podcasten faktisk, for det er en anden spiller, der blev kritiseret for, og ikke rigtig vidste, hvor målet stod henne. Ved bare ikke, jeg kan ikke rate ham endnu, men det bliver jeg nok nødt til snart, altså. Han har lavet 5 Premier League mål. Det er også 6. Det. Jeg er faktisk jeg mener, han scorede 3 i, eller 1 i hver 3 første kampe, så scorede han ikke i det fjerde, så lavede han 3 i den femte runde, hvis han har lavet 6 mål. Men jeg tror også, du har ret i det. Og det er også derfor, jeg mener, altså, med den start, han har fået i Premier League, helt ærligt, det havde jeg ikke regnet med. Jeg havde regnet med, at Rodrigo kom ind, vippede ham med pinden og sagde, yes, jeg er den bedste angriber her. Og lige nu er Bamford ikke bare den bedste angriber i Leeds. Meget bedre end mange af de her spillere på den liste her. Altså, så hvis man kigger udelukkende på den her sæson, så kunne man godt smide ham herop. Men det gør vi ikke. Nej, præcis. Fordi hans championship-sæson overall var altså godkendt, men han er simpelthen typen, der bare ikke scorer nok mål og brænder for mange chancer. Fuldstændig. Og det kommer lige fans til at se. Ja, det kommer lige fans til at se. Ja, ja. Også fordi, jeg kan huske i sidste sæson, fik han også meget kritik, hver gang han startede, for at folk var sådan lidt, hvorfor bliver Bamford ved med at starte? Altså, hvor bliver der andre riber af? For eksempel Nketiah slog ham jo egentlig også af. Ja, det er det. Så han er en meget frustrerende spiller, Bamford. Hvis han fortsætter sådan her, så kan han selvfølgelig kun bevæge sig herop. Men lige nu, synes jeg også, det er færdigt at komme ned i standard. Nu er vi nok kommet til, hvis man synes, at Bamford var brandvarm. Så, det er definitionen af brandvarm. Ja, ja, altså jeg har ikke nogen ord til at beskrive ham her, Calvert-Lewin. Dommerne er Calvert-Lewin. DCL fra Everton, som er egentlig... han verdens bedste til at hætte? Ja, se, det spurgte du også på podcasten. Og jeg sagde, at jeg var ikke enig, men problemet er, at siden da har jeg ikke tænkt på andre. Ah, okay, fair. Så måske har du fat i noget der. Altså, han er faktisk overraskende stærk i hovedspillet også. Han er sindssygt i luftspillet. Præcis, men han er også bare sådan et... Altså, han er jo faktisk et brød et eller andet sted. Sådan, ja. Når han står på banen, ligner det i hvert fald. Meget, meget god fysisk spiller. Og jeg vil sige, før den her sæson, der synes jeg egentlig ikke, der var noget specielt over ham. Men virkelig? Hold... Ja, så yes. What? Så er du ikke Ancelotti, da han overtog? Så er jeg måske ikke fuldt godt nok med. Altså Calvert-Lewin er jo den spiller i Premier League, der har skåret flest mål i 2020. Er det virkelig det? Ja, det er jeg ret sikker på. Altså han er var brandvarm lige fra Ancelotti, han overtog. Hele sidste sæson slutning, som var et halvt år trods alt stadig, Calvert-Lewin var sindssyg. Så det er altså ikke blot ny sæson, det er altså også det hele året. Fair. Det er derfor, jeg har ham i hvert fald egentlig bedre, uden tvivl. Ja, ja, altså, der havde jeg også lagt ham selv på trods af det. Ja. Okay, fair. Altså, så er det mig, der måske ikke lige har fulgt godt nok med, fordi før den her sæson, der var jeg godt nok... Altså, jeg tænkte, er det virkelig manden, der skal føre Everton videre? Jamen, det var jeg ikke rigtig i tvivl om. Fair. Det må man jo så også sige, at hvis jeg var i tvivl før, så er jeg i hvert fald ikke i tvivl længere. Umiddelbart. Altså, jeg kan vel heller ikke komme ud om, altså, Ancelotti har virkelig forvandlet den spiller her. Så jeg er også enig, at vi lægger ham herop i en af de bedre. Det gør vi ikke med den næste. Det gør vi ikke med den næste, nemlig nej, som jeg kunne sige. Det er altså Charlie Austin, og ja, jeg ved godt, der var sikkert også nogle af jer før det her, der var sådan lidt, hvem er ham her? det er også altså et dårligt Charlie billede, de har valgt, vil jeg så sige. Ja, det er true. Han er faktisk den eneste spiller, der ikke har en close-up. Ja, præcis. Du kan ikke se ham. Det er rigtigt. Men det er simpelthen West Bromwich Albion-angriberen Charlie Austin. Jeg har rated ham før i tiden. Ja, det var så 15, han var, ikke også? Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, der var han nok faktisk... Altså, han var faktisk... Ja, han var ligesom Bamford, der skulle gå igennem nærmest 15 kampe uden mål, hvis det var. Ja, præcis. Hans tid er simpelthen... Jeg vil mene, den er forbi. Ja, det synes jeg også. Jeg har det sådan, hvis du skal sige, selv Kepa vil holde rent bord mod ham, så er det Charlie Austin. Hvis den kategori virkelig skal være ting. Ja. Ja, jeg vil også sige, hvis jeg kigger på alle spillerne her, så er han nok også den
sådan, nærmest den eneste, der nok kvalificerer sig ja, det vil også til sige. Den. Den kan jeg godt gå med til, også bare fordi, så er den ikke helt useless den sidste der. Nej, true. Og jeg føler også, det vil være for voldsomt at sætte ham ved siden af IU, fordi jeg føler også, at IU har lidt mere at byde på. Ja. Yeah. Så fair nok. Her skal vi så til en, der er rigtig, rigtig kontroversiel. Det er sygt, du smider ham på, han er ikke angriber. Oh my fucking god. Ja. Han er defensiv angriber, Kraus. Det er rigtigt, han er faktisk centerback. Yeah, pretty much. Og faktisk uden ham, så fungerer Liverpools system faktisk ikke. Kan vi ikke bare smide ham i en, det bedre, inden vi begynder at sige noget, der er forkert? Vil du virkelig have ham derop? Altså, ja, vigtigheden. Altså, som individuel angriber, der skal lave mål, nej. Selvfølgelig ikke, der har han nærmest et skralde. Ja. Men hans rolle, det er jo ikke angriber på den måde, hvis vi skal forsvare dem lidt. Men vigtigheden for Firmino er for Liverpool. Den er jo sindssygt høj. Altså, det er en eller anden grund, fungerer ikke uden ham til tider. Det er også, ja. Han ligger sig i den lomme, ligesom vi mangler i Arsenal. Så ligger han sig i den lomme mellem midtbane og angreb, som så er kanterne. Ja, præcis. Salen, man er. Og så skaber han plads til de andre. Ja, jamen, det er altså, fuldstændig enig. Og det er også derfor, nu ved jeg godt, vi selv lige joket med det. Men jeg synes også, han får for meget hate for at være sådan, fordi det er jo heller ikke tilfældigt, at det er den rolle, han spiller. Ja, nej. Og han er den her falske nier. Og jeg føler honestly også, at det oftest fungerer rimelig godt. Altså, hvis det virkelig var et problem, at Liverpool havde en angriber, som ikke scorede så mange mål, så havde de nok også udskiftet ham. Så havde de erstattet ham. Så havde de nok taget Werner frem for, altså, i stedet for jer. Præcis. Fordi og det gjorde de ikke. Så. Liverpool har bare kanter, altså selv Schotter nu er kommet i gang, men Mané og Salah, der bare scorer mål for sjov. Men det gør de som regel ikke, når han ikke spiller Firmino. Det er rigtigt, det er rigtigt. Så jeg vil smide ham i endelig bedre. Okay. Men det er mest for den impact, han har for holdet, ikke som han selv er som angriber. Fordi hvis jeg vil have en til at score 20 mål for mig på en sæson, så er han nærmest bunden af Premier League for mig. Okay, fair. Men det er jo så også derfor, at jeg kan godt forstå, at du på den grund vil lægge ham herop. Men jeg vil nemlig lægge ham hernede af den årsag, at det er sådan lidt en blanding af, at som angriber i sig selv egenskaber, er han nok hernede omkring, men den rolle, han spiller, den indflydelse og vigtighed, han har for Liverpool. Det er fair nok. Ja, det er ikke min video. De kan ikke dislike mig her, så. Nej, det er det. Det er faktisk true. Spændende standard. Goddammit. Nu skal du ikke gøre det sådan der. Nu kommer folk efter mig. Jeg lægger ham her. Også fordi, at jeg føler også, at man er nødt til at vurdere det lidt på det individuelle. Så sorry. Liverpool fans, that's just how it is. Jeg føler godt nok, jeg har sagt mange spillere i den her, altså den her liste indtil videre har været brandvarm, men man kan så sige det samme om Danny Ings, også, som er den næste spiller på listen her. Altså han er nok en af de største grunde til, at Southampton ikke rykker ned, altså eller nedrykningskandidater. True. Selv i weekenden, hvor han ikke scorer, så lægger han bare op til to mål i stedet for, altså scorede også mod os, stadigvæk tillid over det. Altså han er en spiller, jeg føler nærmest hver gang, at Southampton scorer et mål, så kigger jeg, og så siger jeg, nå, ja, det var selvfølgelig Danny Ings igen. Han er dygtig, der er ikke nogen tvivl. Og han skal også bare op i en lidt bedre, fordi han er også typen, der gør det individuelt jo. Så. Ja, jeg nemlig lige præcis, fuldstændig. Og han gør det for et hold som Southampton, som også er, ja, en af dem, som, de er en af de, at det ikke et godt dårlige hold altid, men altså, de spiller faktisk fint nok for tiden, men han er stadig bare sådan niveauet over, og uden ham, så tør jeg ikke tænke på, hvor det var henne. Præcis, enig. Ham ligger ved os derop, og nemlig på grund af det, du siger, det individuelle. Yeah. Så har vi Raul Jimenez fra den er irriterende. Ja. For jeg rater ham sindssygt højt, men han er bare ikke rigtig sådan kommet ordentligt i gang. Altså, han scorede sidste runde. Ja, det er rigtigt. Men ja, han har ikke fået den ønskede start på Premier League-sæsonen. Altså man kan sige, han havde sgu ind i en fornuftig nok sæson, sidste sæson for Wolves, synes jeg. Han er jo sindssygt god angriber. Ja, præcis. United var også ude efter ham, var der store rygter om på et tidspunkt. Så han er jo en spiller, der godt kan fungere. Altså, han scorede også i kampen mod Leeds, right? Ja. Så det kan være, at han stille og roligt er begyndt at komme i gang. Ja. Men jeg ved ikke, hvor vil du lægge ham? Fordi jeg synes bare, dem der ligger op i en, de bedre lige pt, de er bare brandvarme. De er nemlig bedre lige nu, end Raul Jimenez. Jeg vil nemlig også lægge ham hernede i standard. Men det er det ved det ikke. Det er også svært, fordi han er nok en af dem, hvor man ønsker, man havde en kategori mellem de to her. Ja. Yeah. Imellem en af de bedre og standard. Det jeg kan gøre, det er, at jeg kan lægge ham. Bare som fodboldspiller. Ja, jo, altså hvis han skal ligge i standard, så skal han klart være i toppen jo. Ja, præcis. Det er nemlig også det. Altså han er grænsen lige mellem en af de bedre og standard.
Men jeg kan godt forstå, at du synes, han er svær at placere, fordi... Jeg tror, jeg vil nok helst have ham i en de bedre, men jeg tror bare, der kommer til at ligge så mange deroppe, at... Okay. At han vil nok bare ligge i bunden af en de bedre, så kan vi lige så godt bare ligge ham i toppen af standard, måske. Fair, fair. Vi kan altså kigge på det bagefter og se, om man måske alligevel synes, han skal derop, men han, ja, altså... Det var også en af de grunde til, at jeg faktisk gerne ville have netop dig med på den her video her, fordi jeg ved jo, nogle af dem, jeg vil også være at placere. Jimenez er nemlig en af dem, så der tænker jeg, det kunne være fint med noget andet input. Problemet er altså bare, vi ja, pænt enige på det punkt alligevel. Så. Åbenbart, åbenbart. Det er så, hvad det er. Men vi skal dog videre til en, hvor jeg tror ikke her, at vi kan være i tvivl overhovedet. Han er shit. Okay. Han er skrald. Fuck's sake. Boom. Han er fucking sindssyg. Ja, altså, ja. Han er hjernedød. Det er den bedste spiller i Premier League til PT. Okay, det var det, jeg skulle legit til at spørge, er det den bedste spiller i Premier League? Det er der ikke, der er nogen tvivl om. Okay, jeg er fuldstændig enig. Han er god. Også bare fordi, hvis han ikke scorer, så lægger han op i stedet. Hvem han har 8 assist og 5 mål i 6 kampe eller sådan noget? Fuldstændig vanvittigt. Hans link-up med Son lige pt, det er fuldstændig vanvittigt. Altså noget, jeg ikke husker, når jeg sidst har set. Og det er Harry Kane, så folk, der kunne høre den her del af videoen, så. Ja, fair. Smid ham op i verdensklasse, eller skal videre? Ja, ikke så meget at komme efter der. Så skal vi til din angriber, jeg godt. Han er altså... sindssyg. Okay. Let's go, topscorer Premier League. Well, nej. Han er også typen, der frustrerer mig lidt, ligesom Jimenez, to be honest. Ja. Og han har jo egentlig også kommet fint i gang og lavet nogle basser. Han er bare typen, der også lige brænder for meget, desværre. Jamen, det er rigtigt nok. Han er ikke så skarp for en mål. Han burde score flere mål i forhold til... Han burde score flere mål. Den spiller, han er, hvad jeg købte ham ind for, vigtigheden for jeres hold. Yep. Men det fungerer bare ikke rigtig lige, som man havde håbet på med ham. Hvad synes du, han burde ligge i? Altså, han er typen, hvis man ligesom med Firmino skal sige, han gør andre bedre. Ja. Det er i hvert fald det, man sådan påstår, at han gør med Auba, giver plads til, han kan trække ind af. Ja. Men jeg må også bare være ærlig. Altså, hvad laver han? Han laver 10 mål sidste sæson. Jeg ved godt, han har lavet 3 i 5 den her. Jeg er 3 i 5. Og det er rigtig fint. Men jeg kan ikke lægge ham over skrald. Og jeg elsker ham. Men jeg kan ikke lægge ham over skrald. Altså, når det felt dig er standard, hvis Firmino han er standard, så er Laka skrald. Fair. Det er, altså, Bamford, altså, de fire, der ligger i standard lige nu, de vil have scoret på den chance, som Laka brænder i weekenden. De fire, der vil have scoret på den friløber, han brænder på Anfield. Det er også rigtigt. Johan havde brændt de samme chancer, som Laka havde. Ja, fair. Altså, på det grundlag, synes jeg egentlig også, at det er fair nok. Han er måske også en, hvor hvis vi lige har haft en, der kunne ligge mellem de her to her, så kunne han måske ligge mellem de her to her. Ja, true, for jeg synes jo også, det hårdt at lægge ham på samme niveau som Jordan Ayew, det er han heller ikke, men han er ikke på niveau med Roberto Firmino. Nej, fuldstændig enig. Altså, han er bedre end Ayew, men han er heller ikke det så god som, jeg vil næsten sige, alle de fire her, der ligger her lige nu. Ja. Så, hvad gør vi? Ja, bare lægge ham i skrald. Vi ligger ham i toppen af skrald. Ja. Der var alle to spillere, du kunne vælge imellem. Ja, yeah, true. No offense. Det er sådan, vi gør det. Så har vi Anthony Ice Cold Martial, som kom i gang med sine scoringer i den sæson her med et mål mod Leipzig i Champions League. Og det er, han har ikke skudt Premier League nu, vel? Nej, det er nemlig det. Nej, det er klart. Udover jeg selvmål. Jeg har selvfølgelig på mit fantasy, tror jeg. Nej, han skulle heller ikke selvmål i fucking Premier League. Han skulle han også mod PSG. Ja, det var PSG, ja. Oh my god, okay. Det var hans første skud på mål, den her sæson, læser jeg. Oh, okay. Ja, det var så et hosted. Ja. That's awkward. Ja, altså, Martial er en spiller, som jeg egentlig skide godt kan lide. Same. Altid været stor fan af ham. Han har potentialet, det er der ikke rigtig nogen tvivl om, men han skal virkelig snart til at vise det. Men også bare de her tal. Altså, United fans sagde jo, at han skulle blive topscorer i sæsonen. Ja, præcis. Er du ikke i nærheden nu? Altså, come on. Han er slet ikke kommet i gang nu. Jeg ved ikke, om de har glemt, at altså, Rashford er, altså, vil jeg synes, bare bedre end Martial. Ja, fuldstændig. Potentialet er måske større end Martial, det ved jeg ikke, men... Det er måske også svært at sige. Ja. Altså, jeg vil også sige, at Rashford er nok, i efter min mening, Uniteds bedste spiller. Lige nu. Ja, lige nu er der ikke nogen tvivl. Ja, præcis. Så, og der er Martial bare, altså, main angriberen, og så er han ved at blive vippet af, at man smider Rashford på toppen i stedet for. Det er sådan lidt, ja, jeg ved ikke rigtig helt, hvad du siger til den. Altså,
PT, så kan man vel ikke rigtig lægge ham over standard, kan man det? Fordi Bamford laver mål på stribe. Selv ja, Jimenez er i gang. Antonio, han scorer mål. Og Firmino, han gør holdet bedre. Præcis. Jeg føler ikke, Martial lige nu gør United bedre. Plus, han ikke scorer mål. Men han er jo ikke skrald. Altså, det er han jo ikke. Han er bare lidt anonym. For mig er der heller ikke nogen tvivl om, han skal i hvert fald ikke herop. Nej, det, jeg kan ikke lægge det nu. Han skal simpelthen bevise mere over en længere periode. Ja, fair. Og det kan man også det på et tidspunkt, men han har bare ikke gjort det nu. Men synes du så også, det er for hårdt at lægge ham i standard, og så har Laka hernede? Fordi Laka har trods alt scoret i den sæson. I Premier League. Ja, jeg synes også, man skal kigge på målene. Altså det der over i Anfield, det er jo ren held, han sparker den ned. Okay. Det er jo Robo, der fuldstændig kikser den. Ja, fair, fair. Okay. Så nej, nu vil jeg heller ikke hjælpe Laka for meget her. Det er fair. Vi lægger ham i standard så. Hopper videre til Neil Mopai, som er en spiller, jeg er sikker på, du elsker. Som Arsenal-fan. Men jeg respekter ham. Ja, han er en wind-up merchant. Han kan godt lide at tage pis på folk. Han er sgu lidt sin egen. Mopai der fra Brighton, som er deres, hvad kan man sige, main angriber. 4 mål, 1 assist den her sæson. Ja, altså han er jo kommet okay fint i gang. Jeg vil indrømme at sige, at han er en af dem, jeg ser mindst til, hvis man sådan kigger på alle dem her, vi har på listen indtil videre. Men altså, der er ingen tvivl om, at han er en fin, okay angriber. Scoret vigtige mål for Brighton. Fortsætter også med at gøre det indtil videre den her sæson her. Jeg vil personligt lægge ham i standard. Ja, jeg begynder mig mere og mere at ønske, der var et felt mellem skrald og standard. Igen, fordi jeg vil da hellere have Lacan, end jeg vil have Mopai, tror jeg. Ja, det er rigtigt. Men man må også bare se på, hvad han gør som angriber, og der scorer han mål. Vi kunne godt lave et felt, der hedder under standard, faktisk. Nej, det er bare. Okay. Det er fint. Ja, bare smid ham i standard. Fair, det gør vi. Og så har vi altså Ollie McBurnie fra Sheffield. Han scorer jo aldrig. Jeg vil også sige, at problemet er... Problemet er, jeg ville lægge ham hernede. Problemet er bare, at Kepa har han, ikke holdt ring på. Det var så sjovt, han ikke sad sammen. Og det er bare sådan... Altså, det kan man så også omvendt sige, at selv McBurnie ville score mod Kepa. Well, true. Så det er også det er lidt ironisk at lægge ham hernede, men honestly, jeg ville gøre det. Fordi han scorer bare aldrig mål, som du siger. Har han også scoret den her sådan? Nej, nu er jeg sgu i tvivl. Det kan godt passe, han ikke har. Billy Sharp har lavet en, og McGoldrick har lavet en. Bytter vi rundt på McGoldrick og McBurnie nu? Det her, det er... Nå, ja, men det forhold til ham, der aldrig rigtig scorer. Fordi McGoldrick, han scorer aldrig. Men det gør McBurnie vel ikke heller ikke. Nej, McGoldrick er ham der sådan aldrig scorer. Men ja, aldrig. Men McBurnie altså, er heller ikke i forhold til... heller ikke lige frem en fantastisk. Jeg skal ikke have McBurnie i samme felt som Lacazette. Ned. Vi lægger ham hernede sammen med Charlie Austin, desværre. Fair play. I'm sorry, man. Sådan bliver det. Så skal vi altså have Mitrovic fra Fulham, som er en spiller, der har godt nok prøvet lidt at være det i Premier League. Han er altid en del af de der klubber, der sådan kæmper nedrykning, du ved. True. Aldrig rigtig fået chancen i en større klub, men han ser ud til at nyde det. Han bliver ved med at tage de chancer. Altså. Ja, det er true. Og han kunne for mig også være ham, der skal afgøre, om Fulham bliver op i den her sæson her. Bliver op? Hvad mener du, bliver op? Nå, altså, hvis det nu var. Altså, ja, okay. Han er jo... Hvis, så kan du bare smide ham i verdensklasse. Okay, ja, fair. Harry Kane kunne ikke få Fulham til at blive op. Okay, det kunne han måske. Men... Ej, jeg synes, han er sindssygt dygtig, Mitrovic, men... Hvor hans niveau ligger, det. Han er også bare den typen, der er lidt for meget skadet. Ja. Men jeg synes, han er identisk til Mopai. Okay. Det synes jeg. Det er jo, hvis du kigger... Jamen bare den der frygt, den der respekt, der er for Mitrovic, for alle klubber, så ved man bare, at han er en god angriber. Jeg kan huske, da Brentford, de skulle møde Fulham, de var sådan, okay, Mitrovic, han starter ikke igen, sindssygt, vi har en chance, de tabte stadig, men så har vi en chance, og så sætter det Mitrovic ind, og sådan, nu sker det, Mitrovic er på banen, så er der bare en eller anden respekt. Fair. Og så må han bare kunne noget, som angriber, og han er også bare typen, altså, han skal nok, det gør bare, at Fulham taber 4-2, så kan han stadigvæk godt gøre, han laver 2 mål. Så, klog, dygtig angriber, alle forspillere havde med ham. Ja. Jeg vil hellere igen have ham, end jeg vil have Jordan Ayew, men... Igen, den der Laka, den begynder at citere mig, men han er bare ikke samme niveau som Firmino. Det er Mopai så heller ikke, kan vi så også hurtigt blive enige om. Nej, selvfølgelig ikke. Ingen tvivl om det.
Eller Tim Ennis for den sags skyld. Så jo, vi burde have haft et felt ekstra, men det er lige meget nu. Du får lov at placere Mitrovic, fordi jeg vil næsten... Er han træt? Jeg synes, det er voldsomt lækker her. Jeg vil lægge ham hernede. Jamen, så bare gør det. Bare gør det. Fair. Det gør vi. Så skal vi til Jamie Vardy fra Leicester. Ja, det er en af de bedre. En af de bedre. Helt enig. Den mand, altså, hvad han ikke har gjort for Leicester, slået rekorder og alt muligt, og det, han bliver bare ved. Altså, det var ikke he's bare en one-off season. He's having a party. Ja, really præcis. Og vi har også et party, vi smider mig altså heroppe i en af de bedre. Og ja, to be honest, jeg føler ikke, der var så meget at diskutere omkring ham. True. Så har vi Ollie Watkins fra Aston Villa, blev hentet fra Bradford, og han har virkelig, virkelig fået en fornuftig sæsonstart for Aston Villa. Det var en mand, hvis du havde spillet og lavet den her tierlist inden sæsonen, så havde jeg nok lagt ham ned i skrald. Mm. Fordi jeg synes, altså, han er simpelthen typen, der kostede Brentford for meget til sidst. Han var aldrig god i de store kampe. Han brændte så mange chancer. Ja. Men altså, han er kommet godt i gang. Finder godt, ja, sig selv godt tilpas i Aston Villa. Og fordi man skal vurdere på så kort tid med Premier League, og trods alt scorede så mange mål, som han gjorde sidste år. Han blev vel topscorer, går ud fra. I championship. Og nu er faktisk i tvivl. Der er faktisk ikke helt sikker på. Jo, jeg er ret sikker på, at han bangede mål ind. Og så kommer der de der fem sidste kampe, hvor Brentford så begynder at choke, hvor han er sådan en af hovedchokerne. Ja, men præcis. Så er de fem kampe overstået, og så skifter han klub, og så er han bare varm fra starten af. Altså hat-trick mod Liverpool. Ja, true. Han skal, altså, det kan ikke være andet end standard for mig. Han kan ikke være skrald, det kan han ikke. Nej. Ingen, absolut ingen tvivl om det. Altså, også voldsomt lægge ham herop, men han grænser næsten til det. Han er ligesom Bamford og alt dem der, hvor det sådan lidt... Hvis han fortsætter sådan der, helt sikkert kommer der op. Men ikke nu. Lægger ham også hernede. Så skal vi til min angriber. Så det er din angriber. Jeg er spændt på, hvad du har at sige. Ja, altså alligevel, jeg ved, hvor du lægger ham. Oh. Tror du det? Du kan ikke finde på at lægge ham i standard. Så er det kun fordi, du vil undgå hate. Men inderst inden, så ved du godt, han endte bedre. Ja, altså problemet er, at på forhånd, ligesom hvis du sagde, for hvis jeg skulle lave den her tierlist, før sæsonen startede, så havde jeg også lagt ham en af de bedre. Men med den sæson, så har han så vundet sig videre. Altså, han er jo også måske kun hernede i standard lige nu. Okay. Men så begynder vi også på det her med igen. Okay, men er han ikke bedre end Mopai? Jo. Antonio? Jeg synes, det er Watkins. Kriminelt, du har Werner i nærheden af standard. Altså, jeg vurderer altså også Ollie Watkins over championship, så må jeg fandme også godt vurdere Timo Werner for Champions League og Bundesliga. Ja, yeah, det er fair, det er fair. Altså, der er heller ikke nogen tvivl om, at der er, jeg siger, altså, på baggrund af sidste sæson, altså, så vil det, som du netop siger, være fuldstændig vanvittigt at lægge ham under en af de bedre. Hvad har Werner gjort forkert i starten da? Han er bare svær at se, hvor han passer ind i spilstilen. Han er svær til at fungere, fordi mod de andre Bundesliga-hold, der var han jo god til at bruge sin pace, sin eksplosivitet, når de spillede de der høje linjer. Men rigtig mange hold i Premier League spiller rigtig, rigtig dybt og meget defensivt og meget pakket. Og der kan Werner ikke rigtig fungere. Altså han skal have plads til at løbe på. Han skal kunne slå en mand i en løbeduel en mod en, og det får han ikke lov til i Premier League. Så det er også det der, jeg føler, at hans evner måske ikke passer så godt ind. I hvert fald ikke nu. I hvert fald ikke den måde, vi spiller på. Vi er ikke gode til at udnytte hans spillestil. Men jeg kan godt gå med til at lægge ham herop, og jeg er glad for, at du i det mindste er med på den, så det ikke virker som om, at det... Jeg synes, han er så sindssygt værd. Jeg synes, han er vanvittig god. Så virker det ikke bare som om, det er mig, der bare biaster og sætter ham herop? Nej. Det, jeg tror da ikke, hvis folk vil have ham i standard, så synes jeg også, det er voldsomt. Altså, så er det fordi, det ikke har set manden spille før. Altså også det måde, han laver. Præcis. Anden kamp, hvor han lader den gå igennem vinden og cutter ind af banen forbi tre mænd og sparker den ind. Ja, ja, altså mod Southampton, der ser vi virkelig lige præcis det, han kan. Altså, ja, det er også det mest, altså han kommer til at lave 10 af dem der, hvor han sådan bare dribler og fortsætter bare ind til højrebenet, og folk bliver ved og sparker en lang hjørne. Det kan man tage så mange gange. Det er den mest typiske Werner-scoring. Ja, lige præcis. Så altså, man kan også sige, hvis han kunne gøre bare det lille smule oftere, da han gjorde mod Southampton, altså så er han jo på vej mod toppen. Altså, det er der ikke nogen tvivl om. Så skal vi videre til Callum Wilson, angriberen fra Newcastle. De er hentet ind fra... Det er op og ned med ham. Bournemouth. Ja, det er det virkelig. Også fordi, at faktisk, man kigger på sidste sæson, så var han faktisk virkelig dårlig for Bournemouth de sidste mange kampe. Og så sæsonen inden, der var han rigtig, rigtig god i hans samspil med os, Ryan Fraser, de hentede ind for Newcastle. Ja, lige præcis. Han er så kommet godt i gang. Han har 4 mål, 1 assist. Ja. Men jeg vil ikke have ham over skrald. Nej, okay, super, super godt. Det vil jeg heller ikke. Det vil være... Og det er også derfor, jeg stille og roligt begynder at sige, Mopai måske også gå ned og join skrald. Okay.
Det kunne I måske godt. For jeg synes det er sådan noget at lægge ham sammen med Martial. Ja. Som du nok egentlig burde rykke lidt hen i standard. Ja, fair. Jeg tænker, vi kan lige placere dem her nemlig. Ja. Og så kan vi lige rokere rundt, alt efter hvad vi tænker i hvert fald. Ja, det synes jeg nok er en god idé. Fordi altså, den her, vi skal bare huske, at skrald ikke er skrald. Ja, ja, præcis. Det er mere bare sådan, det er bare det fjerde bedste. Altså, det er bare tier 4. Lige præcis. Så de er ikke skrald, dem her. Og det er også derfor, at hvis man kalder Wilson ned, han er ikke skrald, han har fået en god start, men så er det sidste sæson, der er en trace, og han kommer også til at få en måltøk igen. Altså, det er jo 100%, det gør han. Ja, ja, fair. Vi lægger ham her. Og så har vi altså til allersidst Chris Wood fra Burnley, som alle forsvarsspillere hader med. Ja, ja, fuldstændig. Han er virkelig en Brexit-angriber. En Sean Dyche special. Undskyld. Men jeg vil så også sige, at her synes jeg ikke rigtig, man kan argumentere for andet. Han er måske også bare på et lægge hernede. Ja, jeg skralder nu. Ja. Umiddelbart, ja. Det er ikke en mand, der er sådan er kommet i gang endnu. Det var en mand, der faktisk sluttede sidste sæson sindssygt godt af. Men ja, jeg kan ikke argumentere for, at han er typen, der er på niveau sådan med de to nederste. Nej. Han er ikke bedre end det der, så jeg holder ham i skrald. Fair. Yes, vi har lige lavet en lille bitte smule om på listen her. Vi har rokeret en lille smule rundt, som vi kan se. Det vi har gjort først og fremmest, det er, at vi har smidt Lacazette op i standard. I stedet for har vi smidt Mopay. Det var Kausis idé. Ja, det var det faktisk. Siger det bare. Fair. Jeg giver ham stadig ret. Det gjorde ondt at se Laka ned i skrald. Jamen det er også fordi det, altså. Laka er jo bedre end det her. Han er jo bedre end dem der. Men var der en kategori, så skulle han ligge under, altså Martial. Præcis. Men over Callum Wilson, så. Ja, ja, nemlig. Altså, og det er også det, altså, det der med kategorierne kan vi jo gerne køre hele tiden, men det er også bare fordi, så bliver det sådan lidt for, altså jeg føler, at det her det er sådan, det er lidt mere. Ja. Også fordi, nu ligger de også i rækkefølge, så der er et langt forspring. Præcis. Fra Mopay til Wilson og fra Martial til Laka. Lige præcis. Vi har nemlig Laken i klasserne efter, så Firmino er, hvad kan man sige, den dårligste i godsejren blandt en af de bedre, hvor ja, Jamie Vardy er den bedste og så videre, så vi har prøvet sådan at rangere den nogenlunde her. Så hvis man for eksempel tænker, ah, har I virkelig lagt Laka, eller hvad hedder det, ja, for eksempel, jeg har lagt Laka og Martial sammen, ja, men der er så også en væsentlig forskel imellem dem, på de her spillere, der ligger imellem. Ellers så kunne vi have haft mange tiers, så. Nemlig, ja, lige præcis, så kunne vi jo, altså, så kunne det gå helt amok lige pludselig. Det vi også gjorde, var, at vi rykkede Firmino op, en af de bedre, og ja. Var det det, vi gjorde? Vi rykkede Mopay ned. Vi rykkede. Det var det. Er det faktisk? Det var faktisk det, ja. Og så har vi jo som sagt bare rangeret det efter, så vi har rykket Martial op her. Så Martial er den blandt de her standardspillere, der er tættest på det her niveau, en af de bedre. Og meanwhile er Firmino for eksempel en af dem, eller den blandt en af de bedre, der er tættest på at komme herned i standard. Jeg føler bare personligt, at det var også ville være for voldsomt. Jeg gik med på din idé om, at ja, det vil måske lige være grænsen nok at sætte ham ned i standard, fordi føler det var nemt at lægge ham ned i standard, når han ikke laver mål. Altså. Ja, ja, det er nemlig det. Så jeg har den listen. Jeg vil faktisk sige, efter vi har lavet om på den her, så er jeg faktisk virkelig, virkelig tilfreds med den. Jamen, jeg tror også, jeg faktisk er enig med listen, trods alt. Ja, ja, præcis. Altså, selvfølgelig kan man altid diskutere de uendeligheder, der er subjektivt meget af det. Det er, hvad det er, men det er i hvert fald vores liste her. Så ja, den er meget, meget balanceret. Altså, den er så balanceret, som den overhovedet kan være. True. Det kunne ikke blive mere balanceret, når man tænker. Nej, præcis. Det pleaser min OCD. Non-existing OCD. Nå, men jeg har en, så det er fint. Nå, og ja, fair play. Men ja, det var altså det for den her tierlist video her på kanalen. Blev en af de lidt længere, men sådan er det. Skal have watch time up. Hey, let's go. Men ja, jeg vil gerne sige tak til JK selvfølgelig for at være med. Det må jeg. Det er JK. Ja, hvis I ikke kender ham. Jeg sidder videre lidt hans fucking merch på, så jeg reklamerer bare for hans. Åh, same, jeg har også mit merch på. Det er grænsen, det er andet, at jeg har en juice. Nej, for helvede. Det er fordi, det er mad comfy. Jeg vil ikke sidde og lave reklame, vel, men det er faktisk virkelig comfort, at sige, hvor der er på. Jeg faktisk vil godt lide den her hoodie her. Ja, tak. Men ja, udover det er der ikke at sige en tusind tak, fordi vi er alle sammen. JK's link er selvfølgelig nede i beskrivelsen. Ligesom relevant podcast clips. Ja, true. Det er det første. Det er det første. Læg relevant podcast clips først. Ja, ja, det er det. Godt så. Og alle sidder her nu. Hvis I ikke er subscribe, gå ind og subscribe. Jeg mener det. Gå ind og subscribe. Yeet ind og subscribe. Og jeg er ligeglad, hvad end I laver lige nu. Ind og subscribe. Først og fremmest, før I laver noget som helst andet i dag. Og så selvfølgelig også, jeg og Mia subscribe, så jeg går det sådan set lidt ligegyldigt. Jeg arbejder lidt på at overtage ham her på kanalen. Så ja, det sker nok ikke. Men
Det er så, hvad det er. Men ja, over det er det ikke at sige en tusind mange gange tak, fordi at I som alle sammen. Hvis I har nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til I som jer. Og vi ses. Og jeg vidste, jeg kunne vel gøre det der. Let's go. Let's go, baby. Okay.